Hejsa. Når du skal arbejde med vores jokertegn, stjerne og hashtag, vil jeg anbefale, at du går op og bruger Intuits træner. Det du har muligheden for her, det er, at du kan træne alt, hvad der har med læsning og skrivning at gøre. Så du går ind på jokertegn. Her vil du faktisk få en lille info til, hvad er jokertegnene, hvilke er de, og du kan se en video om, hvad gør jeg. Så kan du klikke videre til næste. Her får du for eksempel nogle eksempler på, hvordan kan du bruge det, hvordan gør vi. Vi vil gerne skrive chauffør, og vi aner det ikke. Vi bruger simpelthen den lydrette stavning. Det er det, vi kan høre. Ved ikke, hvad vi mere kan høre. Og vi kan høre øre. Og så får vi ordforslagene. Derefter, når du har gjort det, så går du videre til den næste. Og her kan du så se, hvordan bruger vi så hashtag. Og når du har gjort det, går du videre til den næste. Og så får du lige noget ros for det. Og du kan så afslutte og gå ind og øve dig selv. Det kan du gøre ved hver gang, at du har et ord, hvor du vil prøve at lydere dig igennem det. Du skriver samtidig måske en kontekst i forhold til biologifaget, og udover det, så vil det komme med de her ordforslag, de du bruger stjerne hashtag. Så held og lykke med det, og god fornøjelse.